Jeg er KalleMan812, og i dag skal vi kigge på et øh, værktøj til Minecraft. Øhm, det handler basalt set om, at man kan have flere Minecraft-installationer på sin computer, og jeg skal fortælle jer, hvad fordelen er ved det lige om lidt. Selve det her værktøj det hedder MultimC, og øh, det er sådan et lille program, man installerer, som så kan styre flere forskellige Minecraft-installationer på en gang. Øhm, og det kan blandt andet bruges til, der. jeg kender det i hvert fald for mig selv, at øhm, det kan fx være, at man har nogle mods, som for eksempel fungerer sammen, øh, og så har man nogle andre mods, man også gerne kan lide at spille med, men de fungerer måske ikke med de andre. Så kan man faktisk have to helt separate Minecraft-installationer, hvor der er de tre øh, ene mods på den ene installation, og to andre, man bruger i nogle andre sammenhæng på en anden installation. Det kunne for eksempel også være at du rigtig godt kan lide at have sådan noget som uh, Zombie Fly mod installeret, men den multiplayer server du spiller på, de vil altså ikke have, at du har det installeret. Så kan man rent faktisk have to forskellige installationer, hvor man på den ene har en ren Minecraft installation og den anden har det her Zombie Fly mod, og så vælger du selv hvad for en, du vil starte op, når du vil uh, når vi logge ind, alt hvad du hvad du vil med Minecraft den dag. Det kunne også være nogle af de her lidt mere avancerede uh, former for uh, for uh, hvad hedder det? Mods, øh, ja, sådan noget som Red Power osv. det er ikke noget jeg ved så meget om, men jeg, så vidt jeg ved, så er det jo noget der skal være tilpasset den server du logger på. Så hvis det er en Red Power server, så skal man have Red Power installeret osv. og hvis der er noget der mangler, så vil du ikke kunne logge ind på serveren. På den måde vil du også kunne have øh, to forskellige installationer, så du har en ren Minecraft installation til når du vil spille på en mulige andre server, og så har du en Red Power installation til når du spiller der det kan også bruges til sådan lidt mindre ting end bare øh, hvis man er for eksempel to forskellige brugere i Minecraft, så øh, kan man altså have alle sine multiplayer server hvad den ene bruger på den ene øh, bruger og hvis man logger ind på den anden bruger, så har man alle de andre øh, multiplayer server liggende der altså bare den her liste med hvad for nogle server man spiller på den kan simpelthen også være forskellig det kan være opsætningen, sådan som genvejstaster, hvad for nogle genvejstaster man bruger, når man spiller. Det kunne også være relevant for mig, da jeg er venstrehånd, og derfor bruger nogle andre taster end standardtasterne. Og så sad en anden bruger på min computer, som ikke var venstrehånd, så kunne det være meget rart, at man ikke skulle sidde og bøvle med det, men de kunne simpelthen starte med en ren installation. Så der er masser af anvendelsesmuligheder med det her. først vil jeg selvfølgelig vise, hvordan man installerer det, og dem, som ikke er installeret eller interesseret i det, de kan selvfølgelig trykke på annoteringen op i toppen, og så vil de skibe installationen. Det her øh, lille program, det virker både til Windows selvfølgelig, men faktisk også til og, li, <lindus> Linux og Mac. Øhm, og der står herinde på siden, der er selvfølgelig link til den her side nede i beskrivelsen, der står herop, at øh, hvis man bruger Mac OS eller Linux, så skal man altså hente den sidste øh, af det her version fra det her link, der er her. Og det skal I selvfølgelig gøre, hvis I bruger det. Det er ikke noget, jeg kommer til at gennemgå, hvordan man installerer her, da jeg så har en Windows PC, så det er det, jeg vil fokusere på her. Men det kan altså lade sig gøre både til Mac OS og Linux, hvis det var interessant for nogle af jer. Derudover så er det faktisk bare at rulle et stykke ned på siden, hvor man kan downloade det her og, øhm, og, komme i gang. Der er lige en forklaring af det, hvis man vil læse lidt nærmere om det her, og ellers så er det bare at trykke på linket her. Når jeg trykker på det, så kommer jeg ind på Netflix side. Nej, undskyld, det gør jeg ikke. Jeg kommer ind på den her side her, og der er igen et download link her, hvor jeg selvfølgelig lige venter, at det er Windows, jeg vil downloade til. Og så kommer jeg ind på Netflix side. Og den står lige et øjeblik og tænker. Og så kan jeg trykke skip herop, og så får jeg selve filen. Og det er faktisk det, der skal til. Det er selve programmet, man henter her. Den ligger her, og øh, så er vi færdige med det. Lad os lige gå tilbage her og minimere vinduet en gang. Her kan I se, der ligger det her MultiMC. mc Der skal ikke andet til. Det er et program, man kan køre direkte, øh, og så køre det. Øh, en god ting er, at den laver sådan nogle filer, når man kører det. Der, hvor det ligger, der begynder den at lægge nogle øh, konfigurationsfiler og forskellige ting. Så det er ikke så smart end det at have det noget på skrivebordet. Jeg har derfor lavet en øh, mappe her, der hedder Minecraft her. og øh, der er igen lavet en map, der hedder Multi-MC under min Minecraft-mappe, og der ligger det så her. Øh, nu har jeg netop installeret alt det her, men det er bare at, altså, det, eller, det skal ikke installeres, det er bare at starte det op, øh, så, så kører det sådan set. Det skal så lige hente et par filer fra nettet første gang, du starter det. Det er noget, der tager et lille øjeblik, for det er et lille bit program. Så altså, lad os forestille sig, at jeg bare kopierer den her ind. Nu sletter vi lige den her, den skal vi ikke bruge mere. Her ligger selve det her Multi-MC, og det er sådan set bare at starte det op. Hvis jeg starter det op en gang her, så... Øh, i ser den starter programmet op, og sådan vil det også se ud første gang I starter det, udover at der ikke vil ligge de her to. Det her det er to forskellige Minecraft udgaver, jeg har lagt ind, som jeg lige vil vise jer netop øh, ideen med det her, hvordan det fungerer. Øh, men i starten med den her være blank. Og heroppe har I de forskellige knapper, der kan bruges til at manøvrere rundt i det her. Øh, for det første er der en check for updates, det er logisk det er bare for at tjekke om der er nogle opdateringer til programmet. Det kan være relevant hver gang der er kommet patches osv. Herovre er der en settingsknap, hvor man kan sætte en lille, en lille smule forskellige småting op. Blandt andet, at den selv skal tjekke for updates, når man starter programmet. Det kan være meget smart. Så behøver man nogen, aldrig nogensinde bruge den her knap selv. Øhm, og ellers forskellige ting, om man vil have vist console samtidig med, at man, øh, men spillet kører og alt det her. Øh, så er den avanceret. Den er lige værd at bemærke, for der kan man ændre på øh, memory-allokeringen på, på, til spillet. Og det er der mange af jer, der har spurgt om øh, tidligere. Jeg har også lavet en video for lang tid siden, hvor hvordan man kunne lave sin egen bat-fil og starte op. Øh, så man kunne få lidt ekstra øh, ram til sin... Øh, i sit Minecraft-spil. Og der kan man altså bare sætte det her. Så hvis man vil ændre det, så er det altså bare at redigere i tallene her. Den retter det automatisk, så det passer med antal ram, vi kan se her, med hvad man kan vælge af muligheder her. Så det er bare ret til, hvis man gerne vil have flere ram til sit Minecraft. Igen skal du sørge for, at det er noget, der er realistisk i forhold til, hvor mange ram du har i din computer. Men det er i hvert fald en mulighed. Og det kan være en fordel, sådan noget som, hvad hedder det, Watershader som kræver rigtig meget hukommelse, der kan det være en fordel at sætte rammen en smule op i forhold til hvad standard er. Det kan man i hvert fald rode med her. Og så er der en refresh, det er jo bare en opdateret knap her. Der er en view instance folder, den kommer vi lige tilbage til. Og så er der simpelthen den her som er den allervigtigste, hvor man kan adde en new instance. Man kan kopiere en eksisterende eller man kan importere en eller anden installation. Sikkert hvis man har brugt programmet tidligere. Og det vil sige, når I starter med at have en helt blank side her, så starter man ved at create en new instance. Og med en new instance her, der menes at man laver en ny Minecraft øh, udgave. Altså øh, i forhold til, og det er ikke noget der sletter jeres altså, eksisterende Minecraft, hvis I har det er kørende. Den laver bare et helt ekstra lille Minecraft spil. Og det kan man så lave så mange gange man har lyst til, alt efter hvor mange udgaver af Minecraft man har behov for, der ligger på ens PC. Øh, så det vil sige, man kan bare sige create new instance her så kan man kalde den et navn. Det er jo lige alt efter hvad så I kan kende forskel på dem. Hvis nu vi siger at jeg vil lave et Minecraft spil som var specialiseret til Red Power eller et eller andet, så kan jeg kalde den for Red Power, så ved jeg at det er den her Minecraft jeg skal starte op, hvis jeg vil starte et eller andet med Red Power op. Og så kan man højreklikke her, og så har man nogle forskellige velmuligheder. Hvis man trykker play, så går den i gang med at hente alle Minecraft-filerne. De er ikke hentet endnu, man har bare lavet en instance, og i det øjeblik, man trykker play, så ligesom hvis jeg sletter jeg jeres spin-fil, så går den ind og henter alle de filer, der er nødvendige for at køre den her Minecraft, og det er jo bare det nyeste fra Mojang, den henter direkte derfra. Så kan man ændre alle de her små ting, man kan rename og change icon. For eksempel, hvis man er rigtig mange, så kan det måske betale sig, at man ændrer lidt på ikonerne her, så, øhm, så man kan kende, nemmere kende forskel på dem rent visuelt. Man kan sætte noter på, så man kan se et eller andet, øh, hvis man gerne vil det. Det er jo bare igen, så man kan proppe øh, endnu flere øh, tekst på øh, til de forskellige. Der kan man selvfølgelig gå ind og kigge på noterne her. Øh, man kan se sin gemte spil, man kan edit i mods, øh, man kan slette, altså jeg vil lave en force update. Rebuild jar, det er en force update man kan kigge på mappen, hvad der ligger i Minecraft-mappen, og så kan man selvfølgelig slette den her. Nu har jeg lavet to andre, fordi den her skal først til at hente alle filerne osv. Den gider vi ikke beskæftige sig så meget ved, den sletter vi bare. Så gengæld skal vi kigge på de to andre. Det her, det er et helt normalt spil, og vi kan godt lige prøve at trykke. Hvis jeg trykker play, så beder den der om at indtaste dit username og password, og det gør man bare. jeg har prøvet at finde ud af så meget som muligt om det her program, og det er et open source software, og de guides, jeg har set, siger alle sammen, at der ikke er noget som helst skalt i at bruge det her. For det er klart, ellers skal I altid være meget opmærksom på, når det er noget tredjeparts software, der beder jer om jeres brugernavn og adgang til Minecraft. Øhm, så ja, jeg har faktisk valgt også lige at bruge en helt tredjeparts bruger, og det er sgu egentlig ikke, fordi jeg ikke, øhm, ikke stoler på programmet. Øhm, men i hvert fald har jeg valgt lige at bruge en, en bruger, som ikke er så farlig, som ikke er admins på min server og alt det her. Så eller uh, ellers er det bare at tage dit brugernavn ind, det du bruger, plejer at bruge, når du logger ind på Minecraft, og det er password. Og så kan du bede dem om at remember både dit, altså huske dit username og dit password, så du ikke skal indtaste det igen. Og uh, så kan man ellers bare trykke login. Hvis jeg gør det, så vil den normalt, hvis det var en første gang, man gjorde det, så vil den lige hente alle filerne til Minecraft. Og det har den så gjort her. Der skulle den gerne bare logge ind og starte et lille Minecraft-vindue op lige om lidt. Det tager godt nok lidt længere tid, end uh, det gjorde før. Det kan være Mojang lige råd ned, måske login-serveren jeg Der der noget. Så kom øh, den op, og I kan se, den fjerner selv vinduet og sådan noget. Det er meget smart. Det virker bare helt øh, som om, at det er, det er gennemtænkt. Øh, og her har vi jo så et helt normalt Minecraft-spil. Øhm, det vil være, som jeg lige havde slettet alt for Minecraft og installeret en helt ren udgave af Minecraft. Der er ikke pillet ved noget som helst. Øhm, nu har jeg jo allerede lavet en, ma en, map. Det er bare for, at den ikke skulle stå og, øh, og load de her ting for jer, og der kan i se her helt normalt minecraft spil, der er intet i det her det er helt normalt minecraft, det er ikke den der har modificeret nogle af filerne, den har bare den sørger bare for at i stedet for at i kun kan have en installation af minecraft, så kan man have flere og det her det fungerer helt normalt øh, der er ikke noget i det øh, og det der så er det smarte nu har i jo se her, at jeg har en helt ren installation hvis vi går ud af den en gang. fed af ting også når du går ud her, så starter den automatisk programmet op igen så kan man vælge den her, der har jeg installeret too many items, og det skal jeg nok vise jer, hvordan man gør lige om lidt, men hvis jeg så går ind her, logger ind med samme bruger, jeg sidder på samme computer, logger ind på samme bruger, starter Minecraft op ligesom, ligesom før, men den her gang har jeg installeret too many items på brugeren. Og det er jo det der er smarte, så det vil sige, at jeg kan have to brugere, hvor den ene har too Many Items, den anden har ikke. Og det kan der være med alle mulige. Det kan være alle forskellige mods. Hvis man ruder rigtig meget med mods, så ved man også, at der er mange mods, der ikke fungerer så godt sammen. Og så kan man altså sidde og køre Millionærmods på en bruger, og hvis man så lige vil skifte en dag og spille på en eller anden helt andet mod, som ikke kører så godt sammen med Millionær, så kan man så kan man gøre det. Så nu er vi inde, og der har jeg jo igen lavet et lille single player spil. Og når vi er inde her nu, samme bruger, alt det her, men I kan se her, too Many Items er installeret. Og det er jo lige præcis her, det smarte er. Det er desuden også to forskellige maps. Det er jo to forskellige single player maps, så man har rigtig god mulighed for at adskille øh, de her installationer fra hinanden. Og det fungerer sådan set rigtig, rigtig glimrende. Så lad os lige kigge på, hvad man så kan gøre, hvordan man installerer de forskellige ting. Det er nemlig også en lille smule smart. Hvis I står her øh, på en, en eller anden Minecraft-spil, så kan man jo højreklikke, og der kan man vælge øh, Edit Mods. Hvis man trykker på den, så får man en helt nyt vindue frem. Og I kan se her, der er installeret too many items. Og jeg skal vise jer, at det kan vi egentlig lige gøre på den anden også. Men det er rigtig nemt at installere. Lad os lige, det gør vi lige. Vi går på den anden sted, for, hvor, der ikke, hvor, det ikke er installeret, og vælger Edit Mods. Og her, der kan man bare trykke Add for at add et nyt mod. Og der tilføjer man så bare den her zip-fil. Jeg har jo hentet det her, det er too many items. Jeg har bare hentet direkte fra too many items side. Der henter man jo bare sådan en pakket fil med alle de her ting, der ellers normalt skulle kopieres ind i jar-filen. Det behøver du ikke længere. Nu skal du bare trykke Add. Og så skal du bare finde filen her, og der, og så trykker du bare open, og vupti, så har den installeret too many items. Der skal ikke gøres noget, øhm... Super, super smart. Det eneste, I de skal være opmærksom på, det er, at det er et mod, der kræver modloader og alle mulige andre mods, så skal de installeres helt på samme måde. Det er altså ikke, den kan ikke, ikke gætte sig frem til, om der skal bruges modloader og alle mulige andre sekundære mods for at køre jeres primære mod. Så hvis man både skulle have modloader, audio mod og hvad der ellers findes, så skal det altså også addes på samme måde, og der skal man selvfølgelig hente de her filer. Så er der en gang imellem nogle af modsene, som jeg også har vist, hvor det kræver, at man kopierer nogle ekstra filer ind under den, der hedder Minecraft Mods, eller ind under Minecraft Resources, og det det er faktisk på samme måde, der tager man bare her og igen øh, installerer de filer, der skulle ind under Minecraft mods. Vælger dem her og trykker add, og så kommer de ind her. På samme måde med resources, der øh, kopierer man bare ind, der tager man filerne her og trækker over i. Det kan jeg ikke gøre med den her, men det er bare at trække det over i, hvor det skal ligge her. Kan I se, hvis jeg slipper her, så kopierer den det over i resources. Det giver så ikke mening med det her mod, men det vil være sådan, man skulle gøre. Og det gør man selvfølgelig så med de mods, der kræver det her ting. Øhm. Ja, yeah, man kunne måske godt ønske, at den selv kunne finde ud af alt det her, men så, så avanceret er det trods alt ikke, og jeg tror ikke rigtig, det er muligt at gøre det så smart. I hvert fald er det blevet meget nemmere at installere de her standard mods. Og på den måde har du så installeret det, så er der nogle af, af de kvikke derude, der sidder og tænker, okay, hvordan for eksempel sådan noget som en HD patch, jeg får installeret et HD texture pack, hvordan gør jeg det? Det kan jeg egentlig godt forestille mig bliver en lille smule svært. Og der har du for eksempel i HD-patchen mulighed for at vælge en sti, hvor den skal, hvad for en Minecraft den skal patche. Og der er det jo her, at man så kan for eksempel trykke på den her, der hedder View Instance Folder. Der kommer jeg ind, hvor at min instance ligger. Og der har jeg både den, der hedder Normal. Altså det vil sige, det er min, det er min Minecraft-version, der hedder Normal. Og det her det er min Minecraft-version, der hedder Too Many Items. Så hvis jeg går ind i for eksempel Normal, så har jeg en helt normal Minecraft-mappe her. Så det vil sige, at i stedet for at bruge programmet til at installere mods, der kunne du altså også gøre det her. Du kan sagtens gå ind i bind-filen, højreklikke på Minecraft-jar-filen, åbne den med vindrar, og så gøre følge øh, alle de andre guides, jeg har lavet alle de andre gange. Slet meta-filen her, øh, kør HD-patcheren og vælge, at det lige præcis er den her øh, Minecraft-jar-fil, den skal patche. Øh, du kan gå ind og installere texture-packs, hvor jeg kopierer dem ind i texture-packs-mappen her. Det burde også være den rigtige mappe, du åbner, når du er inde i spillet og vælger Open Texture Pack Folder. Du kan tage din save-fil og kopiere frem og tilbage. Det her fungerer helt på samme måde, som det ville med en helt normal punkt to minecraft mappe Og det er jo egentlig rigtig, rigtig fedt. Så det vil sige, at alle de her normale guides, jeg har lavet til, hvordan man installerer mods, de kan stadigvæk også bruges på den manuelle måde, hvis man har problemer med at bruge det her interface her, hvor man skal installere mods her. så andet er der ikke i det. Det her kan vi lige fjerne igen, for det skal vi ikke bruge på den her, der hedder norme. Jeg har ikke så meget mere at sige om det her program, men jeg synes, at I skal prøve det. Hvis man har behov for det her at have forskellige installationer af Minecraft, så er det genialt. Den kan i princippet også langt styre forskellige versioner, så skal I bare sørge for, at den ikke opdaterer dem. Men hvis man for fx nu her, når den næste patch 1.2.6 eller hvad den nu kommer til at hedde, den kommer, så kan I i princippet godt have en Minecraft, der virker til 1.2.5 og en Minecraft, der virker til 1.2.6. Og så kan man altså rigtig hurtigt sidde og spille på de forskellige server, uden at man skal sidde og downgrade og gøre alt muligt forskelligt man kan jo i princippet også gøre det, hvis nu jeg sidder og spiller på en server, nu jeg er rigtig glad for, at der kommer en update til Minecraft, så kan jeg jo lave en ny version af Minecraft, hvor jeg laver en update på den, og opdaterer den til den nyeste Minecraft, men uden at gøre det på den gamle, så jeg stadigvæk har min gamle bruger og kan logge ind på min server, som jeg plejer. Men jeg har altså også lige installeret en helt ny udgave af Minecraft med den nyeste version, og den bruger jeg til at logge ind på de nye server, der måske er klar med en update rigtig hurtigt, eller bare for at teste singleplayer-delen, eller hvad det nu måtte være. Masser af muligheder. Så tjek det ud, og hvis I kunne lide det her, så husk endelig at synes godt om, og hvis du ikke har subscribe, så gør også det. Og ellers skal I have tak, fordi I kiggede med. Hej hej.